Rishapser med tunsalat med chili mayo. De smager så godt, de her. De er super som en nem frokost, let aftensmad eller bare som snack. Jeg har kogt nogle jasminris, og det er altså direkte fra gryden eller fra en riskoger, som jeg bruger her, over på noget film, og så ligger ligesom bare som en pølse. Og så vidt muligt med mine hænder, så får jeg det trykket godt sammen og får mast det lidt til den her lidt mere faste rispølse. Og så får jeg den også lige snudt sammen, så den bliver endnu mere fast. Er det for varmt for fingrene? Jeg kæmper faktisk lidt her. Så kan man altså lige tage et rent viskestykke og vikle rundt om i stedet for. I en portion ris, jeg har her, der har jeg cirka til 3 lange rispølser. Og det er altså bare at få dem klemt så godt sammen som muligt, så risen de holder sammen. Når det bliver gjort med alle ris, så skal de bare på køl, indtil de er helt afkølet. Så er det tid til chilimajoen. Jeg har et helt æg i et højt glas, som passer til en stavblender, i med godt med salt. Så lidt banæsesens, man kan også bruge hvidvinsedike eller æbleedike. Lidt sød sennep, og så ellers smagsneutralt olie, som kan være rasp eller solsikkeolie. Når det hele er i, så er det bare ned med stavblenderen. Start lige med at have den et par sekunder i bunden, før du begynder at drikke stavblenderen opad. Men det er simpelthen sådan at lave mayo på den her måde, og når al olien den er inkorporeret, så er det tid til at få chili og lidt hvidløg i. Og jeg har skåret min chili ud i nogle grove stykker, og hvidløg det har jeg bare ladt være helt, og så er det altså bare blendt, indtil det hele er blendet godt ind i. Når det er blendet til en skøn chili mayo, så får den smag til. Se om den trænger til noget citronsaft, det er godt sammen med det fede, og så ellers smag den til med lidt salt. Ristet sesam, de smager super godt oven på de her haps, og derfor tager jeg lige en tør pande på med sesam, og så rister jeg dem bare lidt gyldne på en pande. Al min dåsetun, jeg bruger tun i olie, og så dræner jeg selvfølgelig i med hakket forårsløg og hakket rødløg, i med min chili mayo, og det rører jeg bare lige hurtigt sammen, men man kan altså sagtens komme creme fraisen i fra starten af. I med creme fraise, jeg bruger bare creme fraise 18%. Og når det er rørt sammen, så får den her tunsalat smag til med salt, peber og citronsaft. Når den er smagt til, så bare lige stille den på køl, imens vi får klaret det sidste med de her ris. Risene de er helt afkølet nu, så jeg har pakket dem ud, så skal jeg lige enderne af, og så ellers så får jeg de her 2-3 cm skiver, så man har de her hapser at holde ved. Lidt olie på en pande, og så er det altså bare at få stikket dem let gyldne. Jeg giver dem altså ikke ret meget farve. Jeg kan godt lide, at de har en lille smule knas, men jeg kan godt lide, at de er gode bløde indeni for risene. Andre vælger at stege dem meget mere, det kan man også sagtens, hvis man gerne vil have endnu mere knas. Når de alle sammen er stegt, jeg gjorde det et par omgange, så er det tid til at toppe på den her tunsalat. Godt med sesam, og så er der bare lidt persille for farve. Man kan selvfølgelig også bruge koriander, pulver eller andet. Så er de klar til servering, og de her de kan faktisk også sagtens nydes dagen efter. De smager sindssygt godt, så jeg håber, at de hitter derhjemme.